Velkommen til min kanal. Jeg hedder Astrid. Jeg er yogalærer, psykoterapeut. Jeg laver yoga og mobility. Og en af mine kæpheste er vores fødder. Det er et undervurderet sted, som vi tit først tænker over, når vi begynder at have ondt i dem, eller de bliver stive, trætte, ømme osv. Så noget af det, fodmobilitet selvfølgelig kan, det er, at vi ikke har ondt i dem, og vi ikke mærker dem, og de bare kan det, vi har brug for. Men det er også at give os sådan en grounding, ligesom sådan en fornemmelse af forbindelse til jorden, og at jeg er støttet. Så det giver sådan en yderligere, jeg vil faktisk sige, selvværd i det fundament, vi står på. Det kan kroppen hjælpe os med at få, og det kan vi især få igennem fødderne. Så det skal vi lave det her lille program, som jeg har lavet. Og der er tips og tricks til fødderne hen ad vejen. Så start med lige at stå her i bjergets stilling, så hoftebredt til afstand. Ikke overstrukne ben, men bare stræk benene. Og rulle lige skuldrene tilbage, og hænderne ned langs siden, og så prøv bare lige at mærke din lodrette søjle, din forbindelse til fødderne, forbindelse til måtten, og forbindelse til jorden, til dit fundament, og hvis nogen skubbede til dig, og godt står du så fast i kaos eller blæsevejr. Så træk vejret dybt. Og mærk i din lodrette søjle, din identitet, den du er i din essens, nede i fødderne. Mærk, hvordan du er støttet af underlaget, af jorden under dig. Så starter vi lige med en vejrtrækning, fordi når vi kommer mere ned i kroppen og mere funderet, så står vi bedre på fødderne. Så vi laver den her fra Kundalinien, hvor vi har hænderne på skuldrene og sådan lidt løs i kroppen. Vi trækker vejret ind, vi twister sådan her, så der er plads nok, det tror jeg. Sådan her, vi trækker vejret, når vi er ind til venstre. Vi puster ud, når vi er til højre, det hele kører igennem næsen. Så vi får både energi og bliver grounded af den. Så vi kører 30 gange, der tæller, siger når vi er halvvejs. Og vi slutter med en ordentlig vejrtrækning, spænder op i det hele og lige holder den så længe vi kan. Og så giver vi slip. Jeg guider. Godt, så vi starter sådan her. Og det kan være, at du skal lukke øjnene sådan halvt eller næsten helt, så du ikke bliver svimmel. Men det at vi lige rykker hovedet lidt rundt også gør også, at vi bliver mere robust. Så vi kører vejrtrækning ind. Og halvvejs. Og så træk en stor vejrtrækning ind. Hold vejret. Og når du ikke kan holde mere, skal du slippe. Så tog lige at mærke energien, kør den op. Op i kroppen og rundt om dig. Ja. Ja. Det var vejrtrækning, men det er jo fødderne, vi skal tale om. Så vi starter lige med at komme op på tæerne og lige mærker. Du kan lige sådan vippe lidt op og ned. Så trækker vejret godt ned i maven.
Så gå hen ad måtten, oppe på tæerne, og vær opmærksom på at sprede tæerne ud så godt du kan. Og fordel vægten på dine fødder. Og det kan være lige her, når vi starter, at det er lidt svært at holde balancen. Det er det i hvert fald for mig. Og så om lidt, når vi lige har været lidt i gang, så går det bedre. Kom ud på ydersiden af fødderne. Og gå bare bitte små skridt, som krumme tæerne lidt, for at holde balancen. Og vend om her for enden af måtten og gå tilbage og på ydersiden. Kom op på indersiden. Og man bliver lidt kalkledet, når man gør det her. Ja. Og kom til midten. Og op på hælene. Bitte små skridt. Så de også lige bliver brugt. Balanceret og masseret også. Ikke så tit vi lige går på hælene og tilbage igen. Og så går vi lige sådan en, hvor vi ruller foden, hvor vi ligesom ruller over den her. Og så sætter den næste fod i og ruller. Det kræver rimelig meget koncentration. Og vi gør det igen. Ruller op. Den anden i. Så tag lige jeres klodser, hvis I har, eller et trappetrin, eller et eller andet at stå på. Kom op her med forfoden og løft op, og så en dørkarm, som jeg har, kan du lige holde. Men ellers skal det være, at du kan finde et punkt, der ikke flytter sig. Og så vip op og ned. Rigtig god øvelse for strukket den store fascia, der hæfter ned under hælen, der hvor hælen slutter ind under foden. Og så går den hele vejen op på bagsiden og hæfter heroppe på øjenbrynene. Så det er også sådan en lille ansigtsløftøvelse, hvis man laver den meget. Og nu tænker jeg, at du godt kan begynde at mærke læggene. Vi gør det lige lidt mere. Kom ned ad klodserne, læg dem til side. Og lav sådan en lille en, hvor du løfter foden op. Træk vejret imens. Og bare lige mærker. Så skal vi ned og sidde, og det kan være, det er rart at sidde på et tæppe eller en pude. Jeg tager lige pude. Og så skal vi lave noget fodmassage. Så det ene ben folder jeg bare, du kan sidde sådan her. Tag det andet ben op. Jeg drejer lige lidt her. Og så fletter vi fingrene ind imellem tæerne. Og hvis du aldrig har gjort det før, så kan det godt være de ømme og stive. Men ellers bare sæt fingrene derind, hvor de kan være. Og kør lidt rundt her med tæerne. Og den anden vej. Og sæt tommelfingeren op imellem fodballerne her. Pres ligesom op på trædepuderne. Og så vil du bruge den anden hånd til ligesom at hive frem. Skub tilbage. Og når du skubber tilbage, så skubber du også tommelfingeren op midt i foden der. Og prøv lige at vippe sådan lidt frem og tilbage. Træk vejret imens. Hvis det er noget, der er uvandt for os at gøre, så en masse modstand, så kan vi nemt komme til at holde op med at trække vejret lige så meget. Så tag og sæt begge tommelfingre ind imellem her. Fold foden sammen og åbn. Fold foden og åbn. Lad os komme lidt
sikker på. Det kan jeg sagtens. Så fold foden og åbn. Fold foden og åbn. Og så masser foden opad her. Både ydersiden op imod lilletåen og svangscenen. Og hernede fra midten og op igennem foden. Og giv den sådan lidt heroppe på oversiden. Det kan være rigtig øm heroppe på oversiden. Op ad anklen og heromme på akillessenen. Og så bare skrub lidt op på tæerne også, så det hele lige får. Sæt dig så lige sådan og mærk. Og man kan også se forskellen på farven på mine fødder, at den her over er meget lysere, og der er meget mere liv i den. Måske kan jeg også åbne tæerne, sprede tæerne mere faktisk på den. Men det kan jeg nu også normalt. Men mere liv er der i hvert fald kommet. Vi tager den anden. Så start med at folde tæerne og fingrene. Flet tæerne og fingrene. Og kør lidt rundt. Den anden vej. Og sæt så tommelfingeren op imellem. Ja. Og fold så. Der er nogle af tæerne, der godt kan smutte lidt ud, så bare prøv den igen. Fold fremover og stræk tilbage. Fold fremover. Det er, når du folder frem her, så presser du ligesom tommelfingeren opad i midten der. Bøjer tilbage og frem. Og sæt nu begge tommelfingrene ind her. Fold foden. Stræk foden ud. Ja, og de bliver også klar til at komme i sandaler og ud af skoene her efter en lang vinter. Og giv dem så noget massage op langs svangscenen og op imod lilletåen og ind i midten nedefra. Her var den store fascia hæfter lige på der. Slutningen af hælen og op imod trædepuderne. Hvis de hedder det på mennesker også. Jeg mener. Giv dem en ordentlig omgang her. Masser foden på oversiden. Og det kan være super ømt heroppe. Jeg ved faktisk ikke helt hvorfor. Ud på tæerne. Men det hjælper, når man masserer det ind imellem. Så ligesom noget af det giver slip. Skrub lidt på den. Kom op på anklen og om på hælen på siden. Og på akillessenen. Klik i den lidt. Sæt så lige fødderne i. Bare lige mærk, hvordan er det nu nede i dine fødder. Træk vejret dybt. Du kan nærmest mærke sådan en groundedhed, der strømmer op igennem dig. Igennem dine fødder, ligesom du har åbnet dem for at være støttet af underlaget. Ja. Kom tilbage. Jeg skal lige køre sådan lidt rundt her. Over tæerne. Og stå nu bare her i din bjergets stilling.
Begge fødder plantet godt, som vi startede. Løs knæ, hoftebreddes afstand. Rul i skuldrene. Træk vejret ind. Pust ud. Ja, armene hæng ned. Bare mærk din lodrette søjle, din identitet, din essens. Mærk, hvordan du er støttet. Og forestil dig nu, at nogen skubber til dig. Og mærk, hvordan det er anderledes nu. Jeg står i hvert fald meget mere fast. Fast i mig, fast i livet. Jeg har sådan en groundedhed. Og smil bare, lad din hjerne forstå. Det er en dejlig tilstand, den her ro, der breder sig i min krop. Du er funderet i din krop og i dit fundament rundt om dig. Dit selvværd, at du er god nok, som du er. Du slår til. Så træk vejret dybt ind i det. Samle hænderne i namaste. Sæt tommelfingrene på brystet. Pege fingrene op på det tredje øje. Tak dig selv. Namaste.